Halløjsa, prøv lige at se en gang. Jeg har fået 500 Okay, det er måske ikke så meget. Man må jo starte et sted, og så går der lidt fra pølsen af sparet. Røget og pakket i poser, så må jeg tage mine samt små doser. Men jeg napper lige 500 til med sange om godt vær talent, shows og spil. Og jeg må da ikke glemme mine Minecraft covers, som vækker stor glæde hos Minecraft lover. Jeg har fået 500 subs. Det er det jeg har, det er det jeg har.